Det er jo sådan noget, du går lidt ned i kiggen af det. Mor sagde til, at du kan være... Du kan også snart til at få en ordentlig spise. Der er det også lidt af kartoffel. Det er ikke den form for kartoffel. Men har vi ikke nogle gange set, at jeg sidder og tænker sådan, altså, hvordan kan man tænke på det her? Nej, med vores lærlinge, de har også en tendens til at købe aldrig madpakke. Men så når vi var på Centret Brønder, så købte de en teaterskov ind i Brugsen. Så købte de en der Big Corn. Synes de var og en energidrik. Nå, men det kan jeg bedre forholde mig til, for det er en huslig. Det kan jeg bedre forholde mig til. De regner ud på ugebasis. Med det mad der, hvis de købte der, så kan de lige så købe en par rugbrød og en par pålæg. Ja, eller købe en sandwich. Ja. Det er faktisk. Ja. Men det er ikke som om de ikke vil. For jeg det er lidt ved på tanken af. Jeg har nok sådan en fald med en koldskib alligevel. Altså, jeg personligt så vil min krop ikke kunne køre på det. Jeg vil simpelthen have en træt over noget, ikke? Altså, formiddag, der spiser jeg 2 bananer, der er ordentlig madpakke med til frokost, ikke? Og så tænker man, der sidder en på næsten samme alder til 10, så er hun købt, ikke? Men hvad er det, du gerne vil? Ja, de unge i dag har jo set, hvordan din sup, den sidder. Og så her. Så ned. Hvad gør? Vil du have en kikse? Så du kan suppe ud. Suppe ud. Ud med suppen. Suppen skal ud. Gå, bare. Hvad gør? Og den kommer automatisk ud der. Lykke. Er du en lille Dina? Ja. Det ender med at være trøstespise, det her. Morfars lille baby mus. Ej, det er synd for dig. Ja, du skal også sige, det er synd for mig. Ej, jeg får det er sådan, at vi laver den der. Og nu kommer det snart. Så kom det.